Go. Hvad med sådan noget som venner og netværk? Hvem ses du med sådan på en fredag aften, hvor pigerne skal ud og hygge sig? Hvem er det, du så ringer til? Er det mig, du ringer til, eller er det dine andre venner, du ringer til? Altså, jeg kan godt lide at være alene, og jeg har ikke så mange bekendtskaber, så jeg ringer ikke rigtig til nogen. Hvem ringer Birgitte så til, når hun er ked af det? Så plejer jeg bare at se noget YouTube, eller også så passer det med, at min mor ringer. Og så forklarer jeg hende det sådan i korte træk. Okay. Så hovedpersonen i det her tilfælde er din mor. Spændende. Hvordan har Birgitte det så med at gå ud og gå en tur? Ikke så godt. Nej, hvordan kan det være? Fordi man møder mange mennesker på vejen, synes jeg. Okay. Og jeg synes, de kigger mærkeligt på mig. Okay. Er det noget, de gør, eller er det noget, du oplever? Jeg føler, det er noget, de gør. Du føler noget, de gør? Men det er ikke noget, som du ved med sikkerhed, at de gør? Spændende. Hvad med sådan noget, som når du skal ud og motionere? Er det noget, du gør der i? Nej. Er det fordi, du får ondt i benene? Eller er det fordi, du bare ikke har overskud? Noget med det fysiske helbred? Så jeg tror ikke, jeg fejler noget fysisk, men fordi jeg ikke går så meget, så kan jeg godt mærke, at det går ondt i fødderne, når jeg går korte ture. Spændende. Jamen, jeg kunne læse mig frem til i min journal, at du har en diagnose. Ja, vil du fortælle mig lidt om det? Jeg tror, den hedder paranoid skizofreni. Og det er bare det der med stemmerne, der kommer nogle gange, når jeg presser mig selv, synes jeg. For eksempel i bussen. Og i toget, som Ja. for eksempel i det? Ja. Okay. Og hvad gør du så, når stemmerne så kommer? Og begynder med at irritere dig? Jeg prøver at flytte mig selv fra situationen. Så for eksempel i dag, da jeg skulle med toget, så ville jeg rigtig gerne ud. Okay. Men ellers så plejer jeg, da jeg var yngre, der snakkede min mor med mig, hvis jeg var i bad for, ligesom at jeg ikke skulle tænke på stemmerne. Men altså lige nu, der ryger jeg meget has, for ligesom at de forsvinder lidt. Okay. Men spiller din diagnose sådan noget i eksempelvis det her med at opkalde eller svare på e-mails eller e-boks eller breve eller ringe til lægen? Har det en komplikation i forhold til det? Har du mulighed for at kunne tage initiativ til de her dagligdags ting at gøre mod? Jeg føler, at min diagnose gør, at jeg er meget sådan, har svært ved at overskue ting. Jeg glemmer ret hurtigt. Jeg ved ikke, om det er min diagnose skyld, jeg glemmer meget hurtigt, men det er i hvert fald derfor, at jeg ikke får gjort alle de der ting. Ja, det forstår jeg. Okay. Jamen jeg tænker sådan, så vil jeg gerne høre lige en opsummering. Du er lidt for dig selv her på tiden. Du bor i det der lejlighed. Jeg leger et værelse. Du leger et værelse. Okay, spændende. Og du bruger meget din fritid på at se YouTube, og så en gang imellem at spille. Korrekt? Hvor ser du dig selv henne om et år, for eksempel? Altså, jeg tror, jeg laver nogenlunde det samme. Men altså lige nu, der lever jeg jo af min børneopsparing. På et tidspunkt er den jo spæk. Det tænker jeg nemlig nemt, der er. Ja, så jeg tænker, at det kunne være meget fedt at få førtidspension eller sådan. Førtidspension simpelthen? Okay. Hvor jeg kan gå derhjemme og så få penge. Ja. Og hvad er grunden til, at du gerne lige pludselig vil til førtidspension? Hvorfor ikke noget flexjob eller noget deltid eller andet? Jeg tror bare ikke lige, at jeg kan overskue at skulle arbejde. Så er jeg ikke rigtig nogen uddannelse jo, så... Nej. Men der er en ting her. Det er, at vi i kommunen kan tilbyde uddannelse, og vi kan hjælpe og støtte folk, der har lidt svært med at starte på en uddannelse. Så for mig at se,
så tror jeg faktisk, du er capable nok til at kunne tage vare for dig selv til en vis grad, og starte, om ikke andet på noget jobafklaringsforløb. Ud fra den her snak, så kan jeg mærke, at du kan mere, end hvad du selv tror. Ja, Hvad siger du til det? altså jeg tror lige, at jeg skal få det lidt bedre med stemmerne og sådan noget. Også fordi, at min døgnrytme er jo ikke så god. Så derfor vil det være svært at skulle stå op til noget lige nu. Ja, altså det vi kan tilbyde her, det er noget psykiatrisk hjælp, hvor du er ambulant i en vis periode. Og så kan vi så se, hvor det bærer hen af. Og så kan vi eventuelt komme på noget jobafklaringsforløb. Det er sådan noget, hvor man ligesom ser, om du er klar til at tage vare på et arbejde eller ej. Så det er ikke fordi, du bliver tvunget til at tage et arbejde, men det er bare sådan lige for at lige stikke en føler ud og se, er det noget, der fungerer for mig eller ej. Hvad siger du til det? Jamen, når jeg skal være på psykiatrien, så skal man jo også op. Og så skal Ikke nødvendigvis. Ikke jo, du skal op på et tidspunkt, men vi kan sagtens lave et tidspunkt, alt efter, hvad der passer dig bedst. Og så er der også en god træning, det her med at kunne øve sig til at komme frem til noget. Det er måske meget god starter med, at du ligesom øver dig i, okay, kl. 14 hver fredag, så skal jeg over til psykiatrien. Ja, det kunne jeg måske godt tænke mig. Ja, lyder det ikke spændende? Jo, det ville være meget godt at få stemmerne lidt væk. Ja, fordi det ved jeg med sikkert, at det kan hjælpe dig med. Og så ved jeg også, at din mor vil være mere tryg ved, at du ikke lige altid har mulighed for at tage telefonen op og svare på en opkald. For hun ligesom ved, at du er i gode hænder. Ja. Så jeg tænker, lige nu, så laver vi 2 mundtlige aftaler med, at du skal på noget ambulant over i psykiatrien. Og så tænker jeg, at du skal på en jobafklaringsforløb. Lyder det ikke som en fin idé? Jo. Ja. Det synes jeg. Har du nogle pointeringer eller spørgsmål her lige falderæbet? Hvornår skal jeg starte psykiatrien? Hurtigst muligt. Jeg tænker, inden ugen er omme, så skal du i noget psykiatrihjælp. Okay. Jamen det har været en god snak. Ja. Det var lige fundet ud. Det er